Ja, der er jo lige med ud. Det kunne godt være det, der står, men nej, jeg ved det ikke. Det er svært at vurdere. Nej, jeg kan løfte den. Ja. Trækker du ind, eller hvad? Jeg kan ikke få hvorfor det. Jeg synes da bare, du skal hive snøren ind, kammerat. Vis nu, hvad du duer til. Sømand. Jeg kan tænke den her. Hvad? Jeg kan tænke den her. Nej, men så er der jo bare en motherfucker, og så filmer vi, og så sætter vi den ud igen. Så en anden får en chance. Jeg synes da, du skal hive den ind først. Prøv at slukke motoren. Jeg følger den lidt med. Ja. Det er nok bare lige et stykke tid. Er det en 50 kilos? Nej, nej. Men jeg ved ikke, jeg har aldrig prøvet 50 kilo. Nej, det, når du nu har stået og bokset der i en times tid, så kan det være, du finder ud af. Nej, men jeg tænkte lidt på at cykle 50 kilo. Hvad sker der der, Per? Hvad sker der der? Ja, vi venter. Det er bare så længe den... Det er hvor store de er. Ja. Det er meget grimt, at det går. Ja, det er da ikke til at vide. Er du begyndt at svede? Det er jo ikke. Nå. Nogen er lige ned. Så vi se, om vi kan løfte den. Nu skal jeg jo så grine, hvis han render med 150 meter eller sådan noget. Så skal jeg stå her, og så er jeg jo glad for, at det er mig, der filmer. Hvad bliver den af? Nu får jeg da lige lidt på jorden. Nu tror jeg ikke, der er så lang tid tilbage. Men den beslutter sig for en brush. Hvad sker der? Jamen, det er sgu hårdt op. Ja, du har godt af det. Du trænger til at blive rørt lidt. Jeg får ikke nok på pinden. Fy foran! Nu skal der passe på, at den ikke knækker, mand. Nu skal jeg kan godt sige det, at jeg klukker, hvis den fiser af nu her om kort tid. Den forsøger.
Det skal være større de andre. Så kom der herop i en lortefisk. Hvad sker der der? Den går bare nedad. Spænd af bremsen, mand. Nej, så springer lortet jo. Ja, men... Der er ikke meget mere, jeg kan nok se den klinge, du kan sgu ikke pumpe mere det her. Det er du godt af. Det er du godt af at prøve. Ja. Sig du så godt. Hvad sker der med stangen? Ja, det er da fisken, der svømmer rundt. Nå. Det tager lidt tid, inden den lige bestemmer sig. Den er sgu større end de andre. Nå. Ja. 20 kilo. Det er da fint. Det ville du jo også gerne fange sådan en 20-25 kilos bæst. Hvor er den henne? Nu prøver jeg lige at filme manden, mens han er der. Og det har du betalt penge for, det der, men du er ikke rigtig klog. Ja, det er sgu skægt, det her. Nå. Ja. Hold op. Hiv du nu bare, du. Få den lidt op ad igen. Lige sætter den hale roer til. Vi har satan også kørt bil i 3 dage, mand, for at komme herop, du. Så må du for fanden da også fange monsteret. Ja, lad os nu se, om du hele taget kan hive den over. Hvad bliver den af? De 10 minutter, de er gået. Ja, men jeg er jo en svikling. Ja, det er godt nok en grim. Det er sgu en grim indrømmelse. Men kan det godt være, at du har fået lidt sag for det? Ja. Bare jeg nu ikke render tør for batteri og sådan nogle år. Nu kan jeg se. Er den der? Ja. Jeg filmer lige. Hvad blev den af? Det går helt på bunden igen. Nå. Nu prøver at filme lidt på manden. Nej, hvor har du godt af det. Det er jo den store drøm, min ven. Det er det. Det er helt vildt sjovt at stå og se på og høre på dig specielt. Det er da helt sjovt. Den ser sgu lige i turboen til, der er det hårdt. Det gider den ikke. Jeg har fejt billede på lidt lort. Og det er en lille, det her, det er ikke 100 kilo sådan noget. Nej. Men der er jo lidt spræl i den der. Det er helt vildt, så meget spræl der er. Den når lige at komme op, og vi lige kan se noget af den, så ja. Så kan man tage en ekstra tur. Og nu skal vi lige se, manden han er kommet ned i fightbæltet, så nu er det ved at være en alvorlig sag. Nu har han snart kæmpet i kvarter. Det er simpelthen så sjovt. Jamen så er det jo heroppe, lille fisk. Hvor er du henne? Jeg siger dig bare. Det er sgu rødspættefiskeri i verdensklasse. Det er det. Skal vi satme hjem og købe en kæmpe pande? Helvede, hvad er det? Kom igen. Kæft, hvordan får de 100 kilo op? Ja, det er det. Ej, nu er det også de bløde stænger, i forhold til... Jo, men det kan vel også have sin fordel. Ja. Altså, hvis det er sådan et stiv apparat, så knækker den vel, når den ikke kan... Nej, det kan sådan holde, men det... Nå.
mere aktion i dem her. Og der er ikke 100 meter dybt. Men tog vi nu på 30 meter her. Ja, 30,4. Det sagde han jo også. 10,30 sagde han. Nå, Schmidt. Jamen for helvede. Skal vi stå og flagre her i Hireldagen? Jeg gider jo ikke springe noget. Det eneste, vi springer, det er kraftigt noget inde i mig. Ja. Jeg kan simpelthen ikke løfte mere end det der. Kom nu! For helvede. Så giver jeg en bajer. Ja, det kan jeg bruge for. Jeg kan se den der gummimakken, når det er den er ved at være. Er den på vej op? Nej, ja, den er på vej op. Jo, der kommer gummimakken. Nu skal den nok se den. Ja, vi tager... Men når lige at se gummimakken. Vi tager en ekstra tur. Så stiller jeg mig herover igen. Er der batteri nok til det? Ja, det er spørgsmålet. Ja, det er det hele. Nu bliver den op. Vi kommer op i lodret. Jo, den er sataneme fin, du. Det eddermame med en ordentlig mobbeneser. Ja, for helvede. Jeg filmer det bedste, jeg har lært, mand. Men det er svært at se det på kameraet. Skal jeg tage stangen, eller hvad? Det kan jeg dårligt nok. Jeg gør det kraftigt. Jeg ved den sgu. Ja, men for jeg kan... Den er sæt, men den er fin. Jamen, jeg filmer det bedste, jeg har lært. Op med den. Sure, sure. Sure. Hvad laver du, Schmidt? Helvede, mand! Yes! Så fik vi den sgu. Så fik vi den sgu. For satan! Sådan, baby. Ja, den er nok en 40 kilo. Ja, den er vild. Yes! Hold kæft, mand! Satan! Hvor var det da godt, det var dig. Og jeg er helt baller, mand. skal du have... Jamen, du må lige filme det der lige for en toppespil. Er du sindssyg, mand. Det er kraftigt, men overspil. Det skider jeg nu. Den er sure. Den er skide flot, mand. Prøv at tænke på, at de har fanget træ. Hvad sker der her, mand? Den er sgu ikke bare lige under det sådan en der. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har. Jeg skal prøve lige at fortælle det for sig. Ja. Det var så, hvad det blev til. Jeg vil skyde på en 40 kilo, 40-50 kilo. Jeg kan fandme dårligt løften i hvert fald. Må du skulle tage dig lidt sammen. Ja, hold fast. For satan da. Ja, det er jo eddermame. Gør det igen.